as we see now Andreassen round the final couple of turns in towards the finishing area. He's going to win the gold medal. Det er super fedt at have fået VM på hjemmebane. Det betyder rigtig meget. Jeg glæder mig virkelig meget til at kunne køre foran hjemmebanen. 2019, det er jo mit sidste år som 23, eller så jeg kommer til at være den ældste i klassen, og der vil jeg helt sikkert gå efter at vinde løbet, og især på hjemmebane. Jeg har allerede set nu, at jeg kan køre med i toppen nogle af mine første år i 23, så jeg er sikker på, om 2 år, så har jeg det til for at kunne vinde.